får virkelig en dårlig fornemmelse af det her. Kan du høre det? Hun er ude på badeværelset. Nej, hun er død. Ej, jeg kigger lige. Ej, jeg synes, vi skal gå. Hey, Mette. Jeg kan finde. Kom. Har du set de taskerne? Kom. Jeg ved ikke, hvad de sko er. Nu må du finde. Ja, de skal ligge i en af taskerne, ikke? Ja, jeg har kigget i den der. Ja. Tag den nu roligt, Michael. Det skal nok være. Prøv lige at høre. Jeg kan ikke gå ned i de her brune sko. Min far flipper fuldstændig ud, ikke? Nej, Michael. Jeg ved det godt. De ligger her et eller andet sted. Ja, hvor? Jeg har kigget over det hele, mand. Jeg tror sgu, jeg glemte dem, du. Det siger du ikke, det der. Er der mad? Okay. Så tager du hjem efter dem. Vi skal ned om 2 timer. Du tager ned, så må du tage bilen og se hjem efter dem. Er der med? Ej, nu holder du fandme op, Michael. Hvad er du nødt til? Jeg skal ikke gå ned til min far, mand, i strømpesokker, mand. Vel? Jeg skal tage hjem nu, mand. Jeg må du kraftedeme holde op med, hvad fanden tror ikke, din mor og far vil tænke, mand. Jeg ved ikke, hvad der kære, hvad der kære, mand. Hvad der være? Jeg går ikke til fest med de her sko. Og er fuldstændig sindssyg, mand. Hvad med, at du pakker dine egne ting, hva'? Jeg har pakket til dig, jeg har pakket til mig, jeg har pakket til ungerne. Og så vil du have, jeg skal bare, alt skal bare ligge fuldstændig time og træt. Hvis du er så fuldstændig utilfreds altid, så gå ind og tag din kuffert og pak dit lort selv! Nu skal jeg kraftedeme sige dig noget, du! Det er dig, der pakker det her tøj! Og det er det hver eneste gang! Nu holder du bare op, min kæmpe! Jeg er pisse ligeglad! Jeg pakker bare det der! Jamen, så har jeg været nede hos konditoren noget tid. Jeg skal faktisk lave desserten til i aften.